Gentofte Rengøring beskæftiger sig med alle former for rengøring. Vores spidskompetencer er blandt andet erhvervsrengøring, privatrengøring, tæpperens, vinduespolering, flytterengøring, slutrengøring og akutrengøring. Med denne præsentationsvideo vil vi vise dig nogle af vores arbejdsmetoder, og vi lægger stor vægt på veludført kvalitetsarbejde til aftalt tid og til meget konkurrencedygtige priser. Vi tager indgangsopgaver, hvor vi f.eks. kommer ud og udfører hovedrengøring. Vi har også et turnusrengøring, hvor vi kommer i et fast interval, f.eks. hver dag, hver uge, hver anden uge, eller tilpasset dine behov. Tag dig tid til at se hele videoen og dan dig et indtryk af vores firma. Som udgangspunkt anvender vi altid miljøvenlige rengøringsmidler, som er mærket efter nordisk miljømærkning. Det gør vi, fordi vi passer godt på vores medarbejdere, vores kunder og så selvfølgelig også miljøet. På turnusrengøring, der støvsuger vi alle paneler, vindueskarme, borde, stole og lamper. Og bagefter der tør vi efter med en fugtig klud, så vi får fjernet eventuelle pletter. Alle vores medarbejdere er grundigt uddannet, og de er let genkendelige på vores mørkeblå t-shirts til herrer og turkise eller røde t-shirts til vores damer. Alle vores medarbejdere bærer i øvrigt synligt ID-kort. Og alle vores medarbejdere har naturligvis fremvist ren straffeattest ved ansættelsen. Vi lægger stor vægt på grundig kvalitetsrengøring og sigter på langvarigt samarbejde med vores kunder. Vi ved, hvad der skal til for at have tilfredse kunder og medarbejdere. Vi anvender markedets bedste tæpperensningsudstyr, når vi renser tæpper. Dette giver et perfekt resultat, og tæpperne får et nyt liv. Endvidere kan vi også udføre tæppeimprægnering samtidig med at vi udfører tæpperensningen. Gentofte Rengøring er førende inden for vinduespolering, hvor vi udfører alle former for vinduespolering og har alle de fornødne tekniske remedier til at udføre en perfekt vinduespolering. Vi har endvidere et renvandsanlæg til at pudse vinduer op til 18 meters højde uden brug af lift. Vi takker for din interesse i vores firma og håber, at du har lyst til at høre mere til os. Tryk ind på vores Facebook-profil via vores hjemmeside, så får du automatisk de seneste nyheder og tilbud. Tak for nu og på forhåbentlig genhør.